Hej og velkommen til BookTube. Er dine forældre skilt? Sifs forældre de fortalte hende, at de skulle skilles, lige mens de sad og spiste aftensmad sammen. Og nu har Sif ikke spist frikadeller i 7 år, for hun kan ikke holde tanken ud om frikadeller og den der skilsmisse. Far har fået en ny kæreste, som hedder Fiona, men Sif hun kalder hende den onde stemor. Sif, hun har også nogle andre problemer. Hun synes, at hendes ører de stikker for meget ud, og hendes tænder er skæve. Og hun vil godt have tandlægen til lige at fikse hendes smil, fordi hun synes, at nu er hun altså blevet 13 år og kysseklar, og så skal det hele bare være i orden. Ham, hun gerne vil kysse, han hedder Konrad, og han er lige startet i klassen. Han har det sødeste smil, og så spiller han musik. Her i bogen, der er Sif på vej til stranden, sammen med Hjalte og Clara, som hendes gode venner, men også sammen med Konrad. Og om hun tager mod til sig og kysser ham, det kan du jo finde ud af i den her bog, som hedder Hjerte af pap. Den er så tyk her, og du kan lige se her, hvor meget der står på siderne. Der er 4 bøger i serien om Sif, og du kan finde dem alle sammen inde på e-regionen. Den her bog er nummer 1, og du kan både læse den som e-bog eller lytte den som lydbog. Du finder den ved bare at trykke på det link, jeg har lagt hernede. Så hvis forelskelse, det at være 13 år og have en lidt kaotisk familie, det lige er noget for dig, så kunne det være, at du skulle gå i gang med serien Hjerte af pap. Rigtig god læselyst.